1963 tog Preben Elkjær de første skridt på vejen til Mexico. Ja, jeg startede, da jeg var 6 år, og det gjorde jeg, fordi min storebror skulle meldes i klub, og han var 8. Min far tog mig med over til FB, selvom jeg kun var 6, og så sagde han, at han bliver god engang. Så jeg formand, så tager vi ham med. Og da vi startede, fik vi is efter kampen, ikke? Så fik vi sodavand, og senere blev det så til en øl. I 1978 tog Carlsberg sit første skridt. Siden har Carlsberg investeret 20 millioner kroner i dansk fodbold.